Identitet. Fragmenter. Et udstillingsvindue til autentiske, det ægte falske smørhul af lyksaligheder. Go, love yourself. Cutting edge personaen. Letklanen. Brugpersonaen. Toget er forsinket. Heidegger er last decade. Hvad sker der? Kom nu op. Vi skal da bare chille. Hvad har du regnet med? Tag nu et glas vin. Hvordan tror du, at du kan slippe? Du siger sådan der, så synes jeg, du er mega ulækker og ynkelig. Jeg synes, dit projekt er mega fucking ynkeligt. Fuck dig! Det er dig.